Carsten Mortensen, du har stået i spidsen for Rederiet Norden i snart 3 år, og i den tid er aktiekursen nærmest blevet firedoblet. Og alene i år har en investering i en Norden-aktie været en af årets bedste overhovedet herhjemme. Og nu står I så til at være på vej ind i C20-indekset for første gang blandt de 20 mest populære aktier. Hvad kan I bruge al den succes på aktiemarkedet til? Det er jo altid godt at få et skulderklap, og det må vi jo sige, at vi har fået i de forgangne år her. Dernæst vil jeg sige, at vi jo arbejder for aktionærerne, og indtil videre må vi jo så konstatere, at det er lykkedes med de afkast, vi har kunne vise aktionærerne igennem de senere år, ikke mindst de indværende år. Men sådan en succes, den forpligter jo også, fordi man kan jo se, at investorerne hurtigt kan vende blikket den anden vej. Hvad kan I gøre for ligesom at holde på interessen omkring jeres aktie? Vi kan blive ved med at skabe de rigtige rammer for vores medarbejdere herinde. Jeg har jo tit beskrevet Norden som en softwarevirksomhed frem for en traditionel hardwarevirksomhed. Og så vi skal rekruttere de rigtige medarbejdere på lang sigt herinde og skabe rammerne for dem, så de kan få lov til at udfolde sig. For os er det jo meget vigtigt, at vi fortsætter med at udvikle forretningen. Vi er gået ind i 2 nye segmenter i indeværende år, så vi skal konstant udvikle forretningen og tænke nyt. Men shipping er det lange seje træk, så indimellem kan det godt være, at vi skal let få en lille smule fra gassen, men på lang sigt så skal selskabet vokse, det er der slet ingen tvivl om. Men hvordan kommer det aktionærerne til gode? Er de sat sig på medarbejdere og... Jo, men på lang sigt, så skal vi jo gerne kunne få en bedre indsejling end vores konkurrenter. Kvaliteten af vores medarbejdere kan direkte ses på bundlinjen. Så. Kan I gøre noget for at holde jer i C20? Fordi det kan jo være, at om et halvt år, så er den tid forbi, kan man sige. Jeg synes, vi har gjort meget allerede indværende år. Vi har arbejdet meget med kommunikation, vi har fået en ny hjemmeside, vi har splittet aktien tidligere på året. Men først og fremmest så fik vi jo solgt en stor klump aktier, der lå tidligere på året, og det har jo skabt en meget, meget stor omsætning. Og du kan sige indtil videre, så ligger vi som den 8. mest omsatte aktie her i den her måleperiode. Det er jo grundlæggende forretningen, vi fokuserer på, men det er jo glædeligt, at det nu faktisk kan betales, at du ikke skal betale 10 kroner, når du går ind i aktien, og tabe 10 kroner, når du går ud i aktien. Da vi havde så lille omsætning tidligere, så var det jo sådan, at du som investor, hvis du skulle gå ind og købe en aktie, faktisk snakkede markedet lidt op, og når du skulle sælge aktien, så snakkede du markedet lidt ned, hvis du vil have en nogenlunde fornuftig position. Det er ikke længere tilfældet, fordi nu har vi en god omsætning i vores aktier, og det gør, at folk frit kan gå ud og ind. Så der måske komme lidt mere fokus, når vi kommer ind i det her indeks fra de store investorer nu, når vi kommer ind i det store, og det hilser vi velkommen. Samtidig vil jeg også sige, at vi måske får en lidt stærkere brand i Danmark, end vi har haft hidtil, når vi kommer ind i C20-indekset. Og det kan vi også godt bruge, fordi vi er jo konstant på udkig efter nye dygtige medarbejdere, og stærkere brand gør, at vi får mulighed for at fortælle markedet lidt mere om, hvem vi er og hvad vi gør. Har I nogen speciel plan overfor for eksempel de udenlandske investorer, som jo virkelig også får øjnene op for jer nu, når I kommer ind i C20? Jamen, jeg kan jo se, at analytikerdækningen den vokser og vokser lige nu, og vi har jo langsomt, vi har øvet os siden april måned, kan du sige, og vi er gået fra at have 2.000 navnoterede aktionærer til 7-8.000 navnoterede aktionærer nu, så aktiviteten på investor relations-delen den vokser kraftigt lige nu. Og vi er allerede nu, vi deltager, jeg tror, vi har haft 50-60 individuelle møder de sidste måneder her, og vi har allerede planlagt nu ture til London, til New York, til kontinentale Europa, Skandinavien. Så ja, det er blevet en større del af vores forretning. Det har vi givet op til, og det er vi klar til at møde den udfordring også. Men succesen forpligter, og shipping, som jeg sagde, er det lange seje træk, og vi kigger på det, vi gør med lange briller. Det glæder mig, at vi har skabt et godt resultat i indeværende år. Det glæder mig endnu mere, at vi ligger super godt til for 8 og 9. Det glæder mig, at vi som selskab har en meget konkurrencedygtig gennemsnitsomkostning fra 2010 og frem efter. Gennemsnitsomkostningen på et boldskib i Norden fra 2010 og frem efter er $13.000 om dagen, imod en dagsindsejling lige nu på 60, 70, 80.000 dollar om dagen. Så der er gode udsigter både i den nære bane og på længere sigt. Ja. Hvad er næste skridt? Kan Norden for eksempel tænke sig at købe et andet rederi for at skabe yderligere vækst, eller hvordan ser du mulighederne? Ja, det kan vi nok. Men I vil nok være de sidste, der hører om det, hvis vi endelig gør det. Hvis man sådan laver en generel betragtning om branchen, så kan vi jo se, at efterspørgselssiden de konsoliderer sig. Verdens største mineselskab, BHP Billiton, har netop lagt bud på verdens tredje største mineselskab. Vi har set konsolidering inden for stålindustrien, for cementindustrien, inden for energisektoren i de senere år. Og de her store selskaber, de har brug for et kvalificeret modspil,
De har også brug for nogle... Det er jeres største kunder, simpelthen. Det er simpelthen vores største kunder, ja. Så de har brug for et ordentligt modspil, som også tænker langt. Vi har jo, kan du sige, været med til at konsolidere branchen alene ved vores organiske vækst. For 10 år siden havde vi 4 bolkskibe, nu har vi over 200 bolkskibe. Vi har også været med i Tank, som jo har udviklet sig meget, meget flot igennem Norient Product Pool, hvor vi ligger og sejler med 45 skibe lige nu. Vi har lige så mange tankskibe i ordre. Der er vi 2, der er gået sammen i den her pool, og har også været med til at konsolidere branchen en smule der, og er blevet et rigtig godt navn inden for Tank. Så, men på tørlastsiden, ja, vi har en markedsandel på 5-8% i vores to hovedsegmenter, Panmax og Handymax segmentet, så der er potentiale, og vi er store, ja. Så der er bestemt potentiale til, at vi kan blive endnu større, men hvor og hvornår, det kommer vi nok til at holde kortene lidt tæt til brystet omkring. Vi har evnerne, og vi har midlerne. Hvor meget vi vil gøre, det vil vi nok holde lidt for os selv. Nu er du meget fortrøstningsfuld også med fremtiden, kan man sige. Men ude i verden, der er jo meget diskussion om en subprime-krise og måske en recession i USA, som jo er typisk det vigtigste marked for mange rederier. Hvordan påvirker hele den udvikling jer? Altså lige nu påvirker hele den her subprime-krise. Ikke? Det er noget, vi følger tæt selvfølgelig. Du kan sige, at det vi sejler med er jo typisk råvarer, på tørlastdelen i hvert fald. Og det er jo meget en Kina-Indien-historie, lige pt. Altså hvor vi sejler meget mellem Kina og Indien? Nej, hvor vi sejler meget produkt ud og ind af Kina, ja. Og Indien. Ja. Hvor du kan sige, det er jo noget med at bygge infrastruktur op. Det er ikke noget, der er så forbrugersensitivt måske, som hurtige forbrugsgoder er. Så derfor der tror jeg ikke, at vi er så påvirket. Lige nu jeg rejser jo selv meget i Østen, og det, der er ikke så meget snak om det derude. Men lad os nu se, hvad omfanget af krisen den bliver på længere sigt. Lige nu er vi ikke påvirket af det, men vi følger det selvfølgelig. Og jeg tror nok ikke, at det er noget, der vil påvirke vores del af markedet i nævnværdig grad på lidt længere sigt. Og hvis vi sådan kigger lidt længere fremad om 3 år, nu har du været her i 3 år. Hvor er Norden hen om 3 år? Hvor stort er I? Altså helt grundlæggende, så tror jeg jo på, at et virksomhed i vækst er en sund virksomhed. Det er helt i orden en gang imellem at lette i en meget cyklisk branche og lette foden en lille smule fra speederen. Men jeg tror på, at en virksomhed i vækst er en sund virksomhed. Vi fokuserer enormt meget på bundlinjen, på at skabe sikre cashflows, på at prøve at bestemme vores egen skæbne en lille smule i den lange bane. Og det vil vi også have fokus på fremover. Men vi har en af vores kerneværdier er ambition. Og vi er et ambitiøst rederi på lang sigt, også på kort sigt. Og hvad forventer du så på aktiemarkedet? Så du kommer med et bud der? Kan I virkelig fortsætte med den her aktiekursstigning? Jeg koncentrerer mig om driften, og så må aktiemarkedet finde ud af, hvad aktiekursen den skal være. Tak skal du have. Selv tak.